Det piger mig mere, når folk siger til mig, når de hører, jeg snakker fynsk, så siger de, nå, du kommer nok fra Jylland. Så sådan, og du kommer nok ikke så meget over rejse, eller hvad sker der for dig? Altså, der kan være forskel. Eller også så siger folk til mig, siger Roland, Roland, hvor lang tid har du boet i København? Så siger jeg, 15 år eller noget. Og så snakker du stadigvæk fynsk. Og så er sådan lidt, hvad fuck skulle jeg ellers snakke? Skal jeg snakke som dem på Nørrebro, eller dem på Amager, eller skal jeg snakke som dronningen? Jeg er fra Odense. Altså, vi snakker sådan her, og vi drikker fadøl, og vi giver dumflag, hvis der er du kører efter, hvad jeg siger. Var det ikke det?